Godmorgen og rigtig hjertelig velkommen her til søndagsvloggen. Jeg håber du har haft en rigtig, rigtig god uge derude, og du virkelig har fået noget ud af tingene. Jeg har mødt rigtig mange i den uge her, som af en eller anden årsag har spurgt mig omkring nyhedsbrev, hvad skal der til, har du en checkliste, er der nogle ting, som man ligesom skal være sikker på, man får gjort, når man arbejder med sit nyhedsbrev, sådan så man ikke går galt i byen. Derfor har jeg egentlig tænkt mig her at bruge søndagsvloggen på, ganske kort, at samle op med en checkliste på, hvordan du skal komme til at arbejde med dit nyhedsbrev, så du er sikker på ikke at begå de her fejl, der gør, at nyhedsbrevet ligesom taber sin værdi. Det er jo super ærgerligt, hvis det sker. Det er altså godt med en kop kaffe indimellem. Nå, det som der er på checklisten i dag, fordi det handler jo selvfølgelig, som du nok allerede har luret, omkring en checkliste til dit nyhedsbrev. Hvad er det, der skal til, og hvad skal man sikre, og hvad skal man undgå? Er der nogle faldgrupper, man kan falde i? Så det første, som der sådan er øverst på min checkliste, det er faktisk integration. Det er essentielt, det er måske det aller vigtigste, når det kommer til stykket, hvis din webshop, som du sidder og arbejder med, ikke kan integreres fuldt ud til dit e-mail-marketing-system, så kommer du ud i nogle problemer med, at du ikke kan lave alle de segmenter, som du gerne vil gøre. Specielt automatiske flows, dem hvor du faktisk kan tjene nogle penge, uden at røre en finger, det vil jeg komme ind over til sidst i udsendelsen her i dag, i vloggen her i dag. Det er jo der, at e-mail, marketing og det at have et nyhedsbrev i virkeligheden virkelig slår igennem. Så det skal kunne integreres med den webshop, du sidder og arbejder med i dag. Det er super vigtigt. Hvis det ikke kan det, så dur det bare ikke. Så du skal gå efter et system, der kan integreres. Det er simpelthen nummer et på min checkliste. Nummer to på min checkliste, det er nok noget med segmentering. Og det at ikke komme til at havne i en spamfælde. Der er ikke noget værre, end man sidder og sender nyhedsbrev afsted, og man kan se ens åbningsret, den bare bliver mindre og mindre. Og til sidst, så dør det fuldstændig, og det holder op med at generere omsætning. For da jeg tror egentlig bare, at vi hopper hen på tavlen en gang, og så prøver jeg lige at løbe over, hvordan du kan arbejde med dine segmenter, og lige bygge de grundlæggende segmenter op, så du er helt sikker på, at du ikke havner i de her spamtraps. For det er der i hvert fald ikke noget sjovt ved, og det er måske lidt komplekst lige at sidde og tegne ud i luften her, lige under at have en tavle. Jeg tænker lige, at vi hopper hen til tavlen, så gør det også nemmere for dig lige at følge med. Vi hopper hen på tavlen. Så skal vi jo prøve at kigge lidt på segmenteringen her. Jeg synes, det er nemmere lige at lave et oversigtsbillede her på whiteboardet, end det er, at jeg sådan sidder og snakker. Det kan godt være lidt svært lige måske at følge med. Det er noget nemmere, når det lige er tegnet op. Så jeg synes lige, vi tegner det her på whiteboard en gang. Det, som der er grunden til, at vi laver segmentering, det kan være mange, men en af de vigtigste grunde til, at man laver segmentering, det er jo, at vi ønsker ikke at ryge i spam. Vi vil gerne have, at folk de åbner vores e-mail, vores nyhedsbrev, vores kundeklub, og ligesom engagerer sig med det, vi rent faktisk sender til dem. Ellers så ender det med, at vi bare sidder og sender ud til en liste, og der sker ingenting i den anden ende. Lad os lige prøve i første omgang at tegne op, hvordan du med segmentering, og det her er noget, du gør i alle systemer, hvis du ikke kan det system, du sidder i dag, så skal du i hvert fald skifte. Det handler om her, det er, hvordan kan du undgå at komme i spamfælden. Og der er en regel, sådan en tommelfingerregel, som jeg lige vil give dig her, sådan en søndag. Det, du skal være opmærksom på her, det er nogle tal, som du bare skal huske i fremtiden. Du har et tal her, der hedder 30. Du har et tal her, der hedder 60. Skriv et lille større, så det er nok nemmere at se. Du har et tal her, der hedder 90. Og så har du et tal herude, der hedder 180. De her tal er nøgletal i forhold til det at kunne lave en segmentering af sin nyhedsbrev på en sådan måde, at man er rimelig sikker på ikke at gå i spam. De her tal, de er sådan lidt lavet med den forudsætning, at du sender de her, hvad skal vi sige, du sender 1-2 nyhedsbrev om ugen, gerne 2, hellere send 1 end send 2. Det er super vigtigt, at vi hele tiden holder vores brugere til ilden. De tal her, det du skal regne med, det er, hvornår de sidste gang har åbnet en e-mail. Så det vil sige, at du har et segment bestående af alle dem, som der har åbnet din e-mail inden for de sidste 30 dage. Du har et segment bestående af dem, der inden for de sidste 60, 90 og så er det 180 dage siden, at de har åbnet et nyhedsbrev sidst. Nu er det jo sådan, at når man laver et segment, så vil det her segment, der hedder 30, det vil indeholde alle, der åbner en mail fra 0 dage til 30 dage. Dem, der er fra 60, det vil være fra 0 til 60 dage. Dem, der hedder
90-dages segmentet, det er dem, der har åbnet fra 0 til 90 dage siden, og 180 selvfølgelig fra 0 til 180 dages segmentet. Så man kan sige, alt andet lige, så vil det her segment herhenne jo være det største. Det her, det vil være en lille bitte smule mindre. Meget naturligt. Det her vil igen være en lille bitte smule mindre, og det herude, det vil ligesom være de mest, kan man sige, loyale kunder, du har arbejdet med. Det vil være det mindste segment. Det, der er tippet her, det er, at først på måneden, hvis du har sådan en typisk webshop, du kører en webshop, der er tippet altså her, at du skal sørge for at sende til dem, som der er størst sandsynlighed for, at der åbner dine e-mails. Det handler om her, det er, lad os bare sige, at du har sådan et normalt nyhedsbrev, det er ikke fyldt med vanvittigt gode tilbud, det er sådan først på måneden, og det er egentlig okay. Så det første, du gør, eller det nyhedsbrev, du så sender ud til, det er dem, der ligger i segmentet her. Lad os bare kalde dem her for end som det normale tilbud. Så kan det være, at du har et rigtig godt tilbud. Det er ikke sådan en Black Friday, for her der snakker vi Black Friday. Det ligger sådan imellem et Black Friday, altså det behøver så ikke være Black Friday, det kan lige så godt være sommerferieudsalg. Nogle helt ekstraordinære rabatter, som virkelig, virkelig er interessante for folk. Det kunne man godt kalde hos en Black Friday, det er altså ekstraordinære tilbud. Det, der hedder 90-dages segmentet her, det er, kan vi sige, det er gode tilbud. Hvis nu vi her skriver GT, så er det ikke en gin og tonic, det kunne da altså have været hyggeligt. Men det er et gode tilbud. Så nu er du sådan ved at være med, så først på måneden, der er det altså et spørgsmål om at vurdere den mail, man sender ud, og vurdere den nu nøgternt. Hvis du tror, at du sender noget afsted, som rigtig, rigtig mange de vil åbne, fordi du har et rigtig godt tilbud, så er det den her, du skal bruge. GT-segmentet, hvis det sådan virkelig er vanvittigt vildt billigt, eller er helt ekstraordinært, jamen så kan du godt sende til alt, der hedder Black Friday. Man kan egentlig sige det sådan, dem her, dem sender du måske til 6 e-mails om året. That's it, maksimalt. Dem her, dem kan du så sende til en 8-10 gange, 12 gange måske, og så hernede, det bliver så mere og mere. Det der så er i det, det er, at sidst på måneden, kalder vi bare det hernede for S-segmentet, eller supersegmentet. Det er dem, der altid vil åbne din e-mail. Dem, der lige har åbnet en e-mail og er i gang med at overveje noget, de er i hvert fald meget interesseret i det, du sender ud. Det er dem, du skal ramme først på måneden. Det er der sandsynligheden for, at de vælger at åbne din mail, den er størst. Grunden til det her, det er vigtigt som en basis for din segmentering. Det er, at hver gang, at du sender en mail, og mailen bliver åbnet i den anden ende, så får du en god rating, for eksempel på Gmail, hvis der er nogen, der åbner din mail der, eller live mail, hotmail, hvad det nu er for nogle mails, man sender ud til. Jo flere gange din mail bliver åbnet, jo højere din åbningsprocent, den gennemsnitligt er, jo større er sandsynligheden for, at du kommer igennem til indbakken og ikke bliver sorteret fra i spam. Det der jo er i det, det er, hvis vi kigger på åbningsrater. Åbningsraten er nøglen i det her. Så lad os bare sige, at vi herude i vores supersegment, det er virkelig super, der har vi et sted mellem 40 og 50 plus procent, der åbner din mail i det her sådan lidt normalt tilbudssegmentet, det er sådan lidt større segment, der ligger du måske et sted mellem 30-40% på din åbningsrate, nu sådan ud til alle dem her. Herude, der ligger du måske en åbningsrate, der hedder noget med 20-30%, og i den herude, der hedder Black Friday-segmentet, jamen der kan det være, det hedder 10-15% måske. Men det, der er afgørende her, det er jo, at man sender ud til rigtig, rigtig mange mennesker. Jo flere man sender ud til, jo større er chancen jo også for, kan man sige, at der er folk, der ikke åbner mailen. Vi bliver jo vurderet på vores åbningsprocent. Så det, der altså handler om, det er at holde så høj en åbningsprocent som muligt i løbet af en udsendelse på en måned. Og det gør vi jo på den her måde, hvor vi sender ud typisk til dem hernede. Indimellem vælger vi så også at sende ud til, kan man sige, de lidt mere tunge brugere, og så gør det egentlig ikke så meget, fordi vi sender ikke så mange mails, så vi ryger ikke i den her hardcore fælde. Det øjeblik folk ryger ud over de 180 dage, altså plus 180 dage, så skal de slettes af din mailliste, så er de ikke åbnet noget i 180 dage, og de har fået rigtig mange e-mails derhenad. En anden ting, som du skal huske at gøre, lige inden vi hopper hen tilbage i stolen en gang, og jeg har lige et par tips og tricks til, hvordan du faktisk kan tjene penge på e-mail marketing, når du sover, det er, at du skal lave et sidste segment, hvis det er, at du har mulighed for at gøre det i din e-mail marketing system. Og det segment, du skal lave her, det skal du kalde bounce. Bounce segmentet.
når en e-mail bouncer, så er det noget med, at den rammer modtagerens indbakke, og så bliver den smidt tilbage til dig med en fejlbesked. Der er grundlæggende to forskellige, der er mange forskellige soft bounces og hard bounces, men der er to typer. Der er en hard bounce, det der, man sender til en mailadresse, der absolut ikke fungerer overhovedet, den findes ikke, og så er det, der hedder en soft bounce. En soft bounce er en adresse, det kan være, at vedkommende har tegnet op til dit nyhedsbrev, måske igennem en Facebook-kampagne, og dermed afleveret det igennem et lead-ad. Brug ikke e-mailadressen mere, men den er der stadigvæk, og den bliver bare sendt tilbage på grund af for eksempel overfyldt e-mail, inbox. Der kan ikke være flere mails i den her inbox. Hvis du kontinuerligt sender til dem, så får du altså et problem. Så det, du skal gøre i dit segment, der hedder bounce, det er to ting. Det ene er, at du skal have dem i, der hedder hard bounce. De fleste e-mail marketing systemer, de sorterer dem selv fra og sender ikke til dem igen. Men det er en god idé at gemme dem i et segment, der hedder hard bounce. Sådan der, 5-7 gange. Den anden type af bounce, som man har, det er det, der hedder soft bounce. Så nu bliver det sådan lidt en skraldespandsterm, fordi en soft bounce kan være rigtig mange ting. Men det, der er afgørende, og det, man skal forstå, når man snakker soft bounce, det er jo, det er et sted, en e-mail, du sender afsted til folk, og den rammer enten en overfyldt postkasse, eller et feriesvar, eller hvad det nu kan være, men e-mailadressen, den findes altså derude. Der er ikke tale om en stavefejl, eller e-mailadresse, der er slettet. Så e-mailadressen eksisterer. Det handler om, det er, hvis vi kigger på det sådan rent spammæssigt, så vil man nogle gange gøre det, man opstiller det, der hedder en honeypot. En honeypot opfører sig i virkeligheden som en almindelig e-mailadresse, men det kan være, at den her e-mailadresse 1, den bliver aldrig åbnet, så det slipper man ud over her. Det andet, fordi man sletter dem, når de kommer ud over de 180 dage, så fjerner man de der e-mailadresser, som ikke bouncer, og som der ikke rigtig bliver klikket eller bliver åbnet på. De bliver fjernet herude. Det er en god idé i det hele taget at sige, at når folk har måske modtaget din mail x gange, hvad ved jeg, 20 gange, at de ikke har åbnet en mail endnu, og selvom hverken soft bouncer eller hard bouncer, at man så sletter dem, for sandsynligheden for, at de åbner den her postkasse, er meget, meget lille. Men det handler om her, det er soft bounces, dem skal vi have fjernet. Det, som man kan gøre i mange e-mail marketing systemer, i Klaviyo kan man i hvert fald med nemhed gøre det, opstille et segment, der hedder, at hvis du har soft bounced et sted mellem 5 og 7 gange, så ryger du ned i mit bounce-segment, og i mit bounce-segment, der vil det så være sådan, at når du er nede i mit bounce-segment, så vil jeg bruge det som et ikke-segment, så det vil sige, når jeg vil sende ud til for eksempel alle dem, der ligger i min GT-gruppe, i min gin & tonic-gruppe, jamen så tager jeg dem, putter ind i min e-mail marketing-afsendelse og siger, dem vil jeg sende til, men jeg vil ikke sende til dem, der er bounced. Når man gør det på den måde, så er man helt sikker på, at man ikke kommer ud i en situation, hvor det er, at man kommer til at sende til de her spam traps. Grunden til, at man ikke bare sletter dem, man kan selvfølgelig bare slette dem, og så er man af med dem, men grunden til, at man måske ikke sletter dem i alle sammenhæng, det er, at man kan bruge sine data på andre kanaler, for eksempel på Facebook og lave custom audience. Det kan jo være, at du har kørt en Facebook lead ad, fået en e-mailadresse ind. Folk tjekker ikke den her e-mailadresse mere, eller den, der er signet op igennem Facebook, tjekker ikke længere den her e-mailadresse, som de brugte for mange herrens år siden til at tegne op på Facebook. Men derfor findes e-mailadressen stadigvæk, og den findes også over i Facebook. Så det, man kan gøre, det er, at du kan lave for eksempel custom audience på nogle forskellige andre segmenter. Det kan blive mere eller mindre komplekst. Men så kan man bruge det her segment til rent faktisk at markedsføre sig direkte imod den person, så man kan ramme dem igen, også selvom de faktisk ikke nødvendigvis har åbnet en e-mail fra dig på noget tidspunkt. Det her er jo sådan lidt lige en ekstra ting. Man kunne jo gøre det, at man siger, at alle dem, hvis man har en relativt høj frekvens på sine udsendelser, altså bare at sige, at man sender 3-4 e-mails ud om ugen, det er der nogen, der gør, det er der sådan set ikke noget galt i, så kan man gøre det, at man laver et lille ekstra segment, der for eksempel kunne hedde, at hvis du ikke har åbnet en mail, minus åben, i de sidste 20 gange for eksempel, eller 25 gange, jamen så ryger du ned i et bounce segment, og så vil jeg ikke længere sende til dig, men jeg vil ikke nødvendigvis slette din adresse, men på den måde her, den ligger nede i mit bounce segment, så er jeg sikker på, at jeg ikke kommer til at sidde og sende til en af de her honeypots. En honeypot, kort forklaret, er en mekanisme, man laver, som kan man sige udbyder af for eksempel Gmail, Hotmail, Livemail, hvad de hedder alle sammen. De går på at lave rigtige e-mailadresser, de opfører sig rigtigt, men der er ikke nogen, der klikker på dem. Det kan godt være, at man sender mailen afsted, men den bliver aldrig åbnet.
den bliver modtaget, der sker ingenting, men man sidder og sender ud til nogen, som ikke åbner ens e-mail. Og når man ikke åbner sin e-mail derude, så er sandsynligheden for, at det er spam, er jo relativt stor. Så for at holde din liste helt ren, så kan du sige, når du har sendt for eksempel 25 e-mails af stedet derude af, jamen så skal de over i min bounce-kasse, og så bruger jeg det her som et ikke-segment. Når jeg så sender til mine GT'er, så sorterer jeg segmentet herfra, når jeg sender til mine... Ja, der vil nok ikke være nogen i supersegmentet, som falder ind i den her kategori, for de kan ikke nå at softbounce en 5-7 gange på den periode, så skal det i hvert fald være meget markant. Kan jo være et supersegmentet får måske 5-7 mails om måneden, 8 mails måske, så kan den måske nok lige nå at snige sig indenfor, men så er det også vigtigt, at man får dem fjernet. Fordi hvis de bliver med at softbounce, så er der en ret stor chance for, at e-mailadressen faktisk ikke findes. Så det er måden at gøre det på. Sådan her skal de grundlag være for din segmentering, og så kan man lave en masse med køb, og om de har åbnet en mail, hvornår de sidst har åbnet en mail, og en masse ting om, hvornår de har gjort det ene og gjort det andet. Men det her er din grundpille. Det er det her, du skal gøre for at være sikker på ikke at havne spam. Og det er egentlig bare det, jeg lige vil fortælle dig her på tavlen. Jeg tænker, at vi lige hopper tilbage i stolen en gang, og så skal jeg vise dig, hvordan du kan tjene penge med din e-mail marketing, også når du holder søndag, og også når du har fri, og også når du sover. Det er faktisk ikke særlig svært. Jeg synes lige, vi hopper tilbage i stolen, og så kigger vi lige lidt på, hvordan du kan tjene penge, når du sover. Godt. Så fik vi lige kigget på tingene hen på tavlen der. De her segmenter er altså meget vigtige for, at du ikke havner i de her spamfælder. Jeg ved godt, jeg gjorde lidt meget af det, men det er faktisk et af de absolut bedste tip. Integration er nummer et, segmentering det er nummer to. Det er simpelthen så vigtigt, navnlig den her del med at gøre op med, at man ikke sender til folk, som ikke åbner og masser af softbounces, for det ødelægger simpelthen din leveringsevne. Og hvis din leveringsevne den først er ødelagt, hvis du får et dårligt reputation derude, et bad reputation, jamen så risikerer du slet ikke at kunne komme frem med, og det vil man i hvert fald ikke risikere. Så det er en rigtig god måde at gøre det på. Hvis man sender rigtig meget ud, så er det en god idé at have den her 20-regel, 25-regel. Når man har sendt så mange mails af sted, 25-30 mails, så folk de faktisk ikke åbner de mails, hold op med at sende til dem, for de kommer aldrig til åbenhedsbrevet alligevel. Og i virkeligheden så sidder du bare og sender til nogle mennesker, som ikke er interesseret i at modtage det, som du sender. Så kan man måske en gang imellem, med dit Black Friday, det fik jeg faktisk ikke lige nævnt henne på tavlen. Man kan jo gøre det, at man i et Black Friday-segment laver det sådan, at man sender til alle, også dem, som der rent faktisk har softbouncer, så giver man dem i hvert fald en chance for at komme med. Men man skal overveje det meget, meget nøje. Man skal ikke bare gøre det, fordi man synes, at en omsætning den ligger stille. Man skal virkelig tænke sig godt om. Fordi en softbounce kan meget fint være med til at ødelægge, fuldkommen ødelægge din reputation, når det snakker om at komme igennem til nyhedsbrevet inboxen derude. Hos folk og hos dine modtagere. Nå, se, det er jo det her med at tjene nogle penge, når du ligger og sover. Og her der skal vi ty til nogle flows. Et godt flow består typisk af tre e-mail. Den første e-mail, lad os bare sige her, at du ligesom får lavet en tabko. Du sender en tabko e-mail afsted. Det her med, at folk kommer ind på din webshop, putter noget i kurven, de køber det ikke færdigt, du vil egentlig gerne sende en mail. Der skal du lave et flow bestående af tre e-mails. To mails er alt for lidt, en mail det er helt tosset. Man kan lave tre mails. Jeg gør det tit selv. Den første mail er egentlig en e-mail, der bliver sendt til alle, som har kan man sige, efterladt kurven, hvor jeg har tilladelse til at sende en e-mail naturligvis. Og så er der faktisk et filter imellem mail 1 og mail 2, der betyder, at hvis du har købt nu, så skal du selvfølgelig ikke have mail 2. Mail 2 kunne så indeholde en rabatkode for eksempel, og mail 3, hvis du ikke har handlet der, så skal selvfølgelig også være et filter. Der ligesom siger, at hvis du har handlet, så skal du selvfølgelig ikke have mail nummer 3, og så får du ligesom en sidste chance. Det er en tabkur classic. Jeg skal selvfølgelig nok lige lægge lidt godter til dig hernede under. Der er masser af forskellige tips og tricks. Nu løber bare lige gennem ordene, så hvis du er mere interesseret i det, så lægger der nogle rigtig fine links hernede under, hvor du kan gå lidt mere i dybden med de her ting. En browser abandonment mail er faktisk også et af de ting, som jeg siger, det er meget højt på min checkliste. Browser abandonment, det er der, hvor folk de besøger din webshop. De har måske været... De har besøgt dig, fordi de har klikket på et link i en e-mail, kommet over på en kategoriside eller en produktside, har valgt ikke at komme til kurven, men de har trods alt vist en interesse. Nu kan du vende tilbage til dem med en browser abandonment mail med det eller de produkter i, som folk de rent faktisk har kigget på.
Her vil det være en god idé at lave et filter igen, hvor man ligesom siger, jamen hvis det er, at du ligesom har modtaget en browser abandonment inden for de sidste 20 dage eller 10 dage, så skal du ikke have en browser abandonment mail allerede igen i morgen, fordi så kan man risikere at virkelig bombardere sine brugere her. Så er der jo selvfølgelig when backflowet. When backflowet minder meget i sin natur om det første flow, som jeg lige nævnte, den her tab Q. Det her med when back, det er der, hvor man faktisk i virkeligheden ligger og sover. Man har sendt en masse mails afsted, og der er folk, det er måske det her handler om, hvordan købsfrekvensen er på det produkt, som du sidder med. Lad os bare sige, at købsfrekvensen på det produkt, som du arbejder med, det er, hvis man ikke køber det inden for cirka 3 måneder, jamen så ryger man ud af kurven hos dig, og så måske gå et andet sted end at handle. Så det vil sige, lige før 3 måneder, lad os bare sige 2,5 måneder fremme, det der, jeg købte mit produkt hos dig sidst, så starter jeg mit win-backflow. Mit win-backflow, det er sådan en første mail, jeg siger, det er længe siden, vi har set dig i webshoppen, vi har fået nogle super gode tilbud til dig, eller hvad det nu kan være, at få den her sendt afsted. Hvis du er rigtig avanceret, så kan du gøre det på et enkelt produkt, som folk de har købt. Hvis nu er det for eksempel hundefoder, du sidder og sælger, eller kattefoder, et eller andet. Og du ved, at typisk så er det sådan, at mine kunder, de køber måske til en måned eller 2 måneder ad gangen. Jamen, hvis der går for lang tid før, de køber igen, så kan man jo sende dem en venlig reminder om, at nu er det vist ved at være tiden, at du lige får købt lidt foder igen. Har Fido stadigvæk mad nok i skålen? Eller hvad man nu kan finde på at skrive. Og så har man faktisk en hook der. Så du kan også gøre det på produktniveau. Men det handler om, det er, at man laver en mailserie, hvor man har en mail, der går afsted, typisk med en reminder om det, så har man en mail 2 og en mail 3 og mail 2. Og mail 3 kan godt indeholde en rabatkode, og igen så har vi et filter, som sikrer, at hvis du køber, så får du ikke mail 2 eller mail 3. Det er jo tåbeligt at sidde og sende til folk, som har gennemført ordren, i stedet for at blive med at sende mails til dem, navnlig hvis det er sådan noget sidste chance, man skriver. Det var egentlig checklisten, som jeg havde her. Lige kort opsummeret checklisten. Integration, det er super vigtigt. Forstyr på din integration. Spørg din udbyder, når du køber det. Er I stand til at integrere, hvordan vi gør det? Hvordan og hvor lang tid vil det tage for mig at komme i gang med det her? Skridt nummer 2 havde jeg nær sagt. Min checkliste nummer 2, det er segmentering. Sindssygt vigtigt. Uden segmentering kommer du ingen vegne. Du kan også bruge segmentering til folk, der har købt, ikke købt. Jeg skal nok droppe et link hernede under til en hel video om kun om segmentering. Der har masser inden for det område, og masser af lavt hængende frugter, og masser af penge at tjene, hvis man gør det rigtigt med sin segmentering. Og så har vi jo selvfølgelig alle de her, kan man sige, automatiske flows, som du selvfølgelig skal have styr på. Der er altså rigtig mange penge at hente. Jeg vil sige det sådan, gør man det rigtigt med de automatiske flows, og med sin e-mail, så kan man nok højne sin omsætning en 20, 25, 30, jeg har set, endnu højere tal, men procent af sin omsætning kan man virkelig stige. Man kan virkelig booste sin omsætning med det her. Og man kan egentlig sige som tommelfingerregel, halvdelen eller 2/3 af det, du laver på din e-mail marketing, det kan og det bør komme fra din automations. Særligt, når du også sætter et velkomstflow op. Hvordan kunne jeg glemme det? Velkomstflowet. Det er jo det vigtigste flow af dem alle sammen, havde jeg sagt. Men det handler om i et velkomstflow, det er jo selvfølgelig, når folk tilmelder sig dit nyhedsbrev, og kald det aldrig et nyhedsbrev for øvrigt, din kundeklub. Når folk tilmelder sig din kundeklub, så skal du selvfølgelig sige pænt velkommen. Og hvis der er en rabatkode i, eller en gratis fragt, eller et eller andet, en lille goodie bag, så er der meget større chance for, at folk tilmelder sig nyhedsbrev. Og hvis du vil give en 5-10% i rabat på den første ordre, så har du meget nemmere ved at få folk til at købe noget første gang, navnlig hvis du har nogle forbrugsprodukter, så er det altså bare nummer et, og sørg for, at dit velkomstflow ikke bare er én e-mail, det er igen en 2-3 e-mail, 4 e-mails. Jeg plejer gerne at sige, at det gør ikke noget af dit velkomstflow. Det er på 5 e-mails, det er der, folk de åbner dem alle sammen. Det er der, du har den største chance for i virkeligheden at få dem til at komme til at købe noget i din webshop. Et velkomstflow er ekstremt effektivt rigtig bygget op. Igen, jeg skal nok lægge et link hernede under til, hvordan du kan bygge et velkomstflow. Godt så! Det var egentlig, hvad jeg havde i dagens vlog. Jeg synes, vi er kommet rigtig godt omgang. Jeg synes, vi kommer rigtig godt omkring rigtig mange ting, og nu tror jeg egentlig bare, at jeg vil nyde resten af søndagen. Jeg håber, at du fik noget med herfra. Hvis du synes, at videoen her den var god, så vil jeg blive super glad, hvis du lige vil stikke videoen her et like, tryk på abonner, måske endda tryk på klokken, så vil du nemlig også få en besked næste gang, der er en udsendelse her fra The Morning Show med gode tips og tricks til, hvordan du kan vækste din webshop. Tilbage er der bare at sige, at jeg ønsker dig en helt fantastisk søndag, og jeg glæder mig rigtig meget til at ses igen i fremtiden. Ha' det godt så længe.
Hej.